Sig goddag til Morten. Han bor i Varde. Det er jo Eldorado af lækre damer, det her. Morten er en rigtig charmetrol. Sig mig, er du ikke ham stodderen, der står og lurer ude i vores baghave? Fuck hende, Louise, hun er lækker. Men du skulle da lige begyndt på kørekort, er du ikke? Er du begyndt på kørekort? Hvordan var det? Hej alle sammen. Jeg hedder Jan. Jeg er jeres kørelærer. Er der nogen af jer, der har prøvet at køre på scooter? Ja? Intet står i vejen for Morten og pigerne. Hvor er så sød, Torben. Altså, hvem fanden er ham, det er idioten? Det er Torben, ja. Jeg ved heller ikke, hvorfor han... Pigerne er klar til at dø for. Hvis jeg ikke kan få dig, vil jeg ikke have nogen af. Er der nogen af jer, der har prøvet at sidde i en bil og selv sidde ved rattet og kørt lidt rundt? Indrøm bare hånd i vejret. Ja, jeg tænkte det nok. Nogle gange kommer kærligheden bag på ham. Surprise! Hey, hvad? Har vi ikke nogen lærer i dag, eller hvad? Nej, desværre. Han så live for Bremen her i weekenden. Mortens hverdag. Det bliver skisme sjovt. Er der så nogen af jer, der har prøvet at ryge hash?